Hej og velkommen til videoen om søgning i finansposter. Jeg vil gerne vise dig, hvordan søgningen i finansposter og hvordan søgning generelt virker i Webfinance. Jeg trykker på Finans og går i Finansposter. I toppen har jeg mulighed for at søge på nogle intervaller. Jeg kan søge på kontonummer, bilagsnummer og dato. Hvis jeg vil afgrænse et interval, taster jeg fra. Visningen i bunden ændres nu efter min afgrænsning i toppen. Hvis jeg vil nulstille min afgrænsning, trykker jeg på filtreret i bunden. Det er den ene måde at søge på. En anden måde at søge på er nede i selve gitteret. Den er generelt i Webfinance, hvor der findes gitre. Jeg vil for eksempel gerne finde alle bilag, der er bogført den 10. i 11. 14. Jeg dobbeltklikker i datofeltet på datoen. Afgrænsningen ændres nu til kun at vise de bilag, der er bogført den 10. i 11. Hvis jeg vil nulstille min filtrering, trykker jeg på filtreret i bunden. Det kan også være, at jeg vil se alle bilag på bilag 9 for eksempel. Jeg dobbeltklikker på 9-tallet. Og nu får jeg kun de posteringer, der er på bilag 9. Jeg trykker på filtreret for at nulstille. Det kan også være, at jeg vil se alle bilag, hvor teksten er energi. Jeg dobbeltklikker på energi, og jeg har kun de bilag nu, hvor der står energi i teksten. Det er den ene måde at søge på nede i gitrene. Den anden, det er oppe i toppen ved overskriften. Der er en lille pil, der peger nedad. Hvis du trykker på den, får du en masse muligheder. Jeg har nogle datofiltre, og jeg vil for eksempel gerne se alle posteringer mellem den 1. i 9. 2014 til den 30. i 9. 2014. Jeg trykker OK. Nu får jeg kun vist de bilag, der ligger i det datointerval. Men samtidig vil jeg gerne tilføje et filter mere. Jeg vil for eksempel gerne se de bilag, der ligger mellem bilag 5 og bilag 7. Min visning ændres nu til kun at indeholde de bilag, der ligger i mit datointerval, og som ligger mellem bilag 5 og bilag 7. En sidste ting, jeg kan tilføje, det er for eksempel herovre i beløbene. Jeg vil gerne se alle beløb, der er større end 39,99. Jeg trykker på OK, og visningen ændres nu. Hvis jeg vil nulstille min filtrering, trykker jeg på filtreret. Sådan virker søgning i Webfinance. Tak fordi du kiggede med.